det må jeg stille om. Men bare det der med at... Med den der der. Stille om. Du må gøre sådan her. Og stille der derovre. Hvad er de for store, skal det være? Basis, sådan der. Hvad? Vi gør sådan her, så vi skal. Nå. Det er nogle små nogle. Hvad? Jeg laver... Du laver mamma, det her lige op, så vi kan... Hvad hedder det? Jeg laver Big Bingo. Nå. De der små nogle, så skal vi lave bænken ud af dem der. Den kan man gøre sådan her. Den bænk. Og så sæt pinden under. Sæt pinden under, ja. Så lige må jeg lige... Det er også bare, hvis mange skal bruge. Ej, kunne ikke være lidt større, så lige ser sådan lidt mere sådan her ud. Lidt bare i mere. Så kan man faktisk...